Hej. Vi skal spille Hyperbox igen. Jeg har fået en bedre mikrofon siden samme dag. Ja. Så vi var nået til CQB 2_B. Først så spiller jeg lige for lige at vise jer det her map, som vi ikke nåede at spille så meget i sidst. Og så bagefter så spiller min lillebror. Og han hedder Marek. Godt, Marek? Ja. Hvis I nu også har set den der video med også spiller på Second, så kender I eller så kender I Marek. Pom. Ah! Oh! Please. Wait. Okay. Men først skal vi lige dræbe alle på det her map, og så bagefter det. Nej. Får mig ikke lyst til at spille? Ja, fordi nu du død, så skal jeg spille. Jeg skal bare lige være færdig med det her map, for det har jeg aldrig spillet for. Skal heller ikke dø, tror jeg. Skal vi også stille med det? Der er mange på toilettet. Vi kan godt lide at være sammen på toilettet. Er I okay? Brækker en snak. Gå til at skyde uden for haven. De er uden i haven. Ellers er det dejligt. Det er nok ikke, fordi de er også nok det. Ja, det er den med jeg havde. Wow. Jeg har aldrig set vand i det her spil før. Jeg kan lige dernede til vand. Ja, jeg skal nok dræbe nogen så. Jeg kan lige nu. Jeg skal lige hen til vandet. Ingen er blevet ramt endnu. Det er nok. Nu er der også en tankstation der. Den er op. Ingen op. Jeg skal om til baghaven. Hvor får de mennesker at tage den? Du bare skyde over, der bare bliver smadret. Jeg kan ikke bare skyde hovedet af, så det bare bliver smadret. Det kan jeg ikke. Jeg kan godt lide gå. Frej Marek. Ja, Marek. Det er bare fordi han hed Frej på han hedder Frej på Fortnite. Og så siger han selv, han hedder Frej, men han hedder rent faktisk op i legehuset også. Fedt nok. Nu er barn, hva? Nu er du skrige som en lille kattebarn. Der er ingen physics. Fuck, det er dårligt vand i her også. Det er også kun en demo. Spiller ikke helt komme over. Jeg kommer herop. Er der flere? Så fedt du var. Ja. Flere. Okay, nu er det Frejs tur. Så spiller jeg. Så kan du finde en anden verden. Nu er det Marks tur. Ej, det bliver samme verden, ja. Det er bare spillet Crash ikke. Det er meget laggy, ja. Okay, så er det Frejs tur til at spille. Nej, Marks tur til at spille.
Hej. Så er det min tur, Marik. Ja, jeg glæder mig rigtig meget. What's happened? Hvorfor? Fordi jeg sagde, at jeg var dårlig til det. Jeg vil hellere have nogle af de andre. Altså, det er en nyt map til spillet. Du spiller det her der. Så skal vi spille nogle andre. Mit rådfløje. Hvad er du? Hey, Marik. Marik, du? Marik tur. Wow, hvad er det? Skal jeg bare bombe til dem? TikTok. Her ser TikTok. TikTok. Oh, I just killed me. Jeg dræbte bare mig selv. Prøv lige en gang til. Prøv igen. Hey, kan du til? Dækker! Hvorfor dræbte jeg mig selv igen? Holy shit. Tyre, prøv at komme over og se mit hoved. Prøv at se mit hoved. Holy shit. Ja. Prøv at gå ned til trappen og se den her grønne ting. Det er min tur nu. Er det Smittes tur? Er det en ret der? Den har du brugt, tror jeg. Det kan jeg godt se, den skal man ikke bruge. Du har prøvet 2 gange, så bruger jeg også 2 gange. Det er lige meget. Det går ret hurtigt, kan du se. Så ikke også, det gik ret hurtigt. Så. Au, what the? Et skud og så 2. Holy shit. Så er det Mariks tur.
the headphones. I was it. Jeg må lade munden igen, Du skal samle dem op, når du tager dem, okay? Jeg kan godt tage en. Ja. Giv os mig en. Oh, what the fuck? Vent, jeg tror, jeg stadigvæk kan leve. Jeg har lige lyst til at gøre noget. Ah, okay, nej. Jeg vil lige give dig en god. Nej, jeg har en god idé. Ah, what the fuck? Jeg har ikke engang gjort noget. Rød mit liv. Kan du ikke bare gå ud for at leve dit liv? Hvad vil I have fra mig? Jeg er ikke død. Ah, så vi slutter videoen nu. Du siger hej Mark. Hej, Marie. Nej. Hej. Hej, Marie. Hej. Jeg siger hej. Hej. Okay. Vi ses i næste video. Behøver ikke igen til. Ja. Ses.